ultimative store gys. Ham har jeg ventet på. Ny ultimative. Plantebanen. Gammel. Den er stadig godt stærk. Og han kan undgå planter. Han er selv en plante. Lad os vise ham munden. Godt spørgsmål. Skildpaddefyr. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men jeg kalder dem skildpaddefyr. Skildpadden med til en skjorte. Så tager jeg sådan her. Sætter en smurt på. Ja, han kommer til at se godt ud. 7-Eleven. Så tager vi bilen. Jeg viser ham lige ordentligt. Kevin 11. Jeg er klar til at købe. Og det er Ben Tennison. Jeg ved ikke, hvor de andre er, men... Eko. Hvad er det, Eko? Diamanthoved. Ny diamanthoved. Den burde faktisk stå. Og stå med en anden diamanthoved. Han kommer til at stå her. Sådan Eko. Så vi skal vælge min plads. Ja. Den er slags zombie-robotmand fra Ben 10. Kommer til at stå der magnetisk. Magnetisk. I flikker selvfølgelig. Faklen. Han tror jeg, vi stiller op ad væggen. Sådan. Så ham. Farulfen. Vi er nødt til at få i filmen. Armadillo. Den gamle vildbasse. Vi står foran. Og så har vi Bunien. Det er den forkerte vej. Kom der. Og så har vi her Goofy-arme. Han kan stå der. Så har vi her Graf. Nu står med vilddyr, men han har ikke kommet op endnu. Skal vi stå der. Upgrade. Her. En ultimativ dinosaur. Det var faktisk ikke en ultimativ dinosaur. Det var faktisk humorsaur. Ultimativ cannibal. Hvor cannibal? Der. Så stiller vi ham her. Her. Så er det store gys. Så den her for dig. Ghost Freak. Der går Freak lige derovre. Den er svær at tage gulvet i optagelsen. Det bliver cool Ben Tennison. Ultimative. De står lige her. Jeg tror, jeg bliver glad for. Jeg tror, jeg bliver glad for. Tæt på Mumien og Upgrade Cannibal.
en Cannonball. Ja, det bliver Ben. Bedstefar Max. Jeg står her. Jeg er netop brugt til ham. Du. Ghost Free endnu en gang. Det er bare en helt anden. Se ind. Ghost Free. Hvor skal det? Men det kan være sådan lidt. Jo. Den sidder nu. Nå, denne her tager jeg. Det fik jeg brug for. Det har vi ventet på. Det er specielt at vente på. Lille Sonora. Ultimative sumpflamme. Vilddyret. Han kan stå som en ref. Som et skær på sin plads. Upchuck. Wee-hoo. Everything goes on with the energy. The energy. The energy. Ooh, ooh. Oh, oh. Oh, oh, do I? Oh, okay. Wow, vi kommer til Waterhouset. Prøv at se alle sammen. Det er Waterhouset. Hvad står det? Lille bench. Kom hen og smid sig. Ultimative Eko. Minder mig om Eko. Det vil sige, han minder om sig selv. Han minder om sig selv. Wow, halerne. Og dinosaurer. Wow, det skal vi sætte sammen. Ikke, folkens? Her er dinosaurer. Klar. Fisk. Og der er Ulfen med sin hale. Spindnæbe. Det har jeg vel på den tale. Bøb. Sådan ligger. Stikker til spindnæbe. Ghost free. Det er så i den her. Og det bliver Ghost freak. Ghost freak. Ja. Kårebunker. Goop fra Ultimative Series. Arme. Magnetisk. Det er Lodestar. Magnetisk. Ja, Stiller op. Star. Wow. Robotten arbejder på Milkex. Derovre. Milkex. Wow. Goops krop. Vi kan lige sætte armen på. Sådan der. Og han kan blive god som ny. Så der. Så der. Forrest. Og så kommer vi til Alien X. Han står lige ved siden af Goop. Kommer til Sølvkamelen. Han står lige ved siden af Alien X.
Det er faktisk jernknudlen. Wow, sunflower. Han skal få tæt på. Det er jo lige der. Sådan. Så lever min far. Jeg var lidt for længe op til dig. En tørre, der kom og sagde hej til mig. Og svarede mig på mit spørgsmål. De sidste gik til hjemme. An på hjemme. Hun klodste hoved. Og det var dyr. Så det er han er god og frisk. Jeg har gemt hans plads ved det her. Han må stå over i væggen. Den er det lidt pinligt. Kan godt se, ikke? Jeg tager lige dem her. Så vi nævner dem nu. Og så lige et kort op. Der hvor de her plads der. Og så skal man til væggen. Der må væggen, de er lidt gennemhullet. Okay. Diamant på vores ven. Jeg har ligesom 3 diamanthuer. Jeg aner ikke hvorfor. Så har vi også den ultimative Nanomag. Den ultimative serie. Der er den onde fyr. Nej, så har jeg også Nightkill. Stod der. Hvad er det, den der. Og den har vi. Den er det er det bare en ekstra del til Vintage Action. Hvis den her nu bliver væk, så den. Sådan der vi. Stinkflyver. Jeg håber, at vi giver denne film mange point. Den er mega god. Han tog sin af. Hey, det er godt, jeg sætter dem på. Så lad os gå på endnu en. Så den her film ikke vil jeg starte lige nu. Så hun faktisk ikke vent. Og det der er også Nanomag. Bare en gamle. Og hej, I ses. Og det er så også min Vintage-samling. Hej, vi ses.